Efter julens gode mad og de her mange frokoster, så har fruen og jeg så gået på kur. Vi er gået på diæt, og der er sandelig meget, man skal holde øje med. For eksempel, så giver rejer jo tørre hornhinder, og fedt giver filippenser. Pandekager ligger for fladt i maven. Fisk er ikke godt for slagteren. Kylling er ikke godt for kyllingen. Frikadeller er ikke godt for noget. Undgå sagosuppe under svangerskabet og undgå løg under ægteskabet. Sødt er syndigt, surt er farligt, og salt forkorter livet. Bittert trækker det i langdrag. Marmelade giver slatne ører. Lapskogs trækker svømmeblæren sammen, og æg får armene til at sidde skævt. Ost påvirker lugtesansen. Peberrod påvirker smagen. Småkager påvirker hørelsen. Radiser indskrænker horisonten. Ærter standser udviklingen. Blomkål tager udsigten. Morgenmad tager appetitten. Natmad skærper den. Mad er ikke godt for maven. Livet er usundt. Haps, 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 haps. Skål.